Så bliv der stille og slut med at købe bananer på Langebro. Jeg ved ikke, om din far giver dig lov til at danse med Susanne Himmelblå, eller om du skal bo på byens hotel. Du har jo altid været lidt rabalderstræd. Tik, tik og tak for de mange sange, strenge lege. Mellem os bliver der koldt på Østergasværk. Gav det bedste til mig og mine venner, både om dagen og midt om natten. Men hvad gør vi nu, lille du? Skal vi synge blaffersangen ind til Christianshavns kanal for at snakke med sømanden eller Joanna? I dag var elefantens sidste vuggevise, og der kommer ikke flere papirsklip. Men et liv med masser af succes gør, at kloden stadig drejer stille rundt. Takket være den bedste spillemænd i dette land, bliver der stille og slut med at købe bananer på Langebro. Jeg ved ikke, om din far giver dig lov til at danse med Susanne Himmelblå, eller om du skal bo på byens hotel. Du har jo altid været lidt rabalderstræd. Tik, tik og tak for de mange sange, strenge lege. Mellem os bliver der koldt på Østergasværk. I dag var elefantens sidste sang, og der kommer ikke flere papirsklip. Men et liv med masser af succes gør, at kloden stadig drejer stille rundt. Takket være den bedste spillemand i dette land.